i dag er der en live fra Copenhagen. Vi laver et talkshow, og ja, så jeg vil byde velkommen til vores første gæst. Han hedder Robert Juhl, var det ikke? Velkommen! Robert Juhl, kom herover! Mange tak. Hej og velkommen som sagt. Her er Robert Juhl. Og hvad laver du egentlig i din fritid? Jamen altså, jeg træner rigtig meget cykelsport. Robert Juhl, må vi se, hvad du har vundet? Ja, det kan det godt være. Vi kan kigge på det. Nå, må vi se lidt af det, du har vundet? Ja, det kan det godt være. Nå. Det her, det er en pokal, jeg vandt i JB i 2012. Og det var rimelig store sager, må man sige. Nå, hvad har du ellers vundet? Ja, jeg har jo taget nogle af medaljer med, så hvis I gad finde dem frem, vil det være godt. Der har vi for eksempel den her, det er fra Kodan. Der vandt jeg en cykeltur. Det for mig. Hej mor. Ja mor. Nej, du forstyrrer ikke. Ja, det er godt mor. Ja. Jamen det skal nok. Ja, det skal nok. Jeg skal nok. Ja, det skal nok. Ja, det skal nok. Ja, det skal nok. Ja, okay. Ja, okay. Ja. Farvel. Ja, kys. Nej. Jeg skal nok lige være skide her. Bare det skal nok være. Jeg skal nok cykle ordentligt. Ja, jeg har cykelhjelm med. Ja, mor. Mor, jeg er altså 24. Jeg kan godt til cykle. Jeg ved godt, at jeg godt kan skide her. Så det er jo meget sjovt. Men ja, mor, vi ses ikke. Hov, mor, der er nogen, der ringer på den anden side. Ja, mor. Ja, nej, det er ikke far. Ja, mor, ja, okay. Ses, mor. Nej, det må du undskylde, det var min mor. Hvad har du ellers vundet? Ja, jeg har jo taget nogle medaljer med, så hvis I gad finde dem frem, så vil det jo være dejligt. Ja, det her, det er fra Kodan, og jeg vandt guld. Prøv at nok det her. Det er guld. Det var jo Kodan-løbet. Jeg cyklede rimelig stærkt, må man sige. Altså, de andre, de var jo ikke lige så gamle som mig. De var jo 8. Jeg var jo 24, så det var jo ikke helt fair, men jeg fik guld, så og jeg har ikke mere at sige om det. Hvad har du ellers vundet? Medalje, mand! Jeg har jo den her, det er fra middelalderen. Det er Copenhagen Marathon 2010. Det var rimelig stort. Lad os se lidt mere om din personlighed. Ja. Hej, Robert Juhl. Ja. Nu vil jeg give dig nogle spørgsmål, som ikke handler så meget om cykling. Hvad er din livret? Det må være Næstved sygehus kafeteria. Det er bare noget, der... Bryggerfamilie, ja, det kan jeg høre. Har du nogensinde, eller nej, jeg mener, hvor tit træner du? Jamen, det gør jeg hver dag fra 13.30 til 13.31. Jeg træner faktisk 2 timer om dagen. Det lyder ikke meget. Det er det center. Så jeg cykler jo lidt og hører musik. Det tror jeg er boost, ikke? Har du nogle idoler eller noget, du ser op til? Det må jeg også sige. Det er nok Bobby fra bogklubben. Ja. Han er pæs, må man sige. Ja, det har du skam ret i. Hvem han så end er. Ja, altså har du nogen yndlingsfarve? Ja, det må jeg jo sige. Det er jo min anden yndlingsfarve. Det er jo nok pink og sådan lidt lysrød og alle de der lille altså. Ja, det lyder også lækkert. Det var hvad vi havde for i dag af Robert Juhl, som er lidt... en bananmand. Hvad laver du så ellers, når du ikke cykler? Så jeg presser jo rigtig meget juice, og det er jo faktisk det lidt af. Jeg arbejder i sådan en butik, hvor vi presser juice, og så sælger vi det. Ja, vi kan se her. Men tager den her.
skal man lige have låget af. Det kan jeg ikke gøre i dag, fordi at, så ødelægger mine cykelarme, og armene de skal jo være klar til at cykle, fordi det skal det bare. Men så har man ned, så sætter man den op på. Så presser man bare, så trykker du. Ja. Det er jo rigtig meget det presset juice, jeg laver. Og det er primært æble og appelsinjuice. Jeg hørte, du også godt kan lide comedy. Ja, jeg kan godt lide kommentar. Min yndlings kommentarstjerne, det er Tema Munk. Og han er rimelig sjov. Hvorfor synes du, han er sjov? Fordi han er sjov. Hvorfor er han sjov? Han er jo sjov, fordi at han laver sjove ting. Godt, ja, vi laver en lille quiz om hvor meget du ved om cykelsport. Ja, vi starter med et spørgsmål, ikke? Godt. Hvad er Tour de France? Ja, det er jo nemt. Det ved jeg jo. Det er jo en fodboldturnering i, hvad hedder, Spanien. Og ja. Så tager vi spørgsmål 2. Hvad er en cykel? Ja, det er jo nemt nok. Det er jo sådan en med 2 hjul. Nogle gange er det 3, nogle gange er det 1, nogle gange er det 5, og det er lidt forskelligt, hvad man kan lide. Men en cykel, det er også noget, du kan bruge til at presse juice med. Det er sådan en juicepresser på hjul. Ja. Okay, nu har jeg sidste spørgsmål. Spørgsmål 3. Hvad gælder det om i en cykelkonkurrence? Jamen, det er jo noget. Det er, man skal jo først skal man lige have en bid kage, og så skal man bage noget chokolade. Og jeg skal selv svare på det. Vi lavede 3 spørgsmål, men desværre fik du 3 forkerte. Det er da okay. Det bliver min mor stolt af. Godt, det var alt, hvad vi havde for i dag. Giv en stor hånd til Robert Juhl.